Okay. Nu hulker den, nu væser den, nu bruser den, nu blæser den, nu drejer lærkassen sving, en skingrende musik. Nu gurler den, nu gælder den, nu hiver den, nu haler den, en tone af hver orgeltrakt, en symfoni af blik. Og alle piger drejer rundt og svejer rundt og leger rundt med sejlgarnsløjfer tøjlende, det stride hvide hår. Med smæl mod retiraderne og genlyd af facaderne bliver takten trampet i versiel fra 3 til 13 år. En rigtig lirekasse. Og drengene bærsærkerne som planker plankeværkerne giver melodien under bund af musikalske vren. Med hylene og fakterne, de understreger takterne og tramper tempo i hver brand med træsko, to og hæl. Igennem alle gårdene går tjent musikbedårende og slynger sig fra asfaltbund til skorstenshættens top. Og tonen vokser rivende til gaflerne og knivene og skeerne og falene bliver rytmisk vasket op. Og alle køkkenpigerne går ned af køkkenstierne og støtter deres unge bryst på rød men fyldig arm. Og penge kommer dalende fra kvisten og fra salene, en mønt svøbt i hver vis papir fra